H.C. Andersen forlod sin lejlighed, da han hørte støj ud fra gaden. Dam, dam, dam. Fuck, altså, Dannevirke. Kujoner. Mine herrer, hvad er der hent? Det er Mesa. Han har trykket tropperne tilbage fra Dannevirke. Nej! Nej! Vi har mistet Dannevirke, H.C. Nej, det kan ikke være sandt. Hvorfor går I og spreder sådanne rygter? Fordi det er sandt. Det er sandt. Nej, nu går jeg hen til Krigsministeriet og hører, hvad der virkelig er hent. De herrer officerer, jeg hører, at man har opgivet Dannevirke. Kan det være sandt? Det er sandt. Det har slås i 6 timer. Jeg hørte, de opgav Dannevirke sådan uden videre. Uden nogen kamp. Jamen, Hvad skal man da også tro? Hvad skal jeg tro? Min kære ven, har du hørt, hvad der er sket? Ja, selvfølgelig har jeg hørt det. Jeg er fortvivlet og indebrændt. Det er som om jeg drømmer.